Jamen, nu kan jeg se, at man fra i bysamfundet kan gå ind og få lavet sin garage op, uden at man skal have en godkendelse. Det synes jeg er fint. Men lad os også få de regler ført ud i landbrugserhverv, sådan at vi kan komme videre. Så vi bare komme i gang. Det koster os alt for mange penge, når man tænker på, hvor svært det gør for os. Og det synes jeg virkelig, man fra regeringens side skulle få set på. Også nu her, når der snart er valg. Det er jo, når man tænker på randzonen, så er det jo noget omkring vandløbsvedligeholdelse. Jamen, hvor stor konsekvens får det for landmændene, der ligger længere ud af fra vandløbene? Kan man dyrke sin marker fremadrettet? Det ved vi ingenting om. Det kan være 10 meter, det kan være 12, det ved vi ingenting om. Men det der problemet i det her, det er bare, at det er ikke acceptabelt, når man sætter noget i søen, som har så store konsekvenser, at man ikke kender til, hvad er konsekvensberegningerne af, når man laver randzoner. Det synes jeg var vigtigt, at man fik set på først, inden man satte det her i søen.